Ude på landet var den godt. I den boede en gammel mand. Han havde 2 sønner, det var meget vigtige. De ville frie til kongens datter. Det kunne de, fordi hun havde fortalt, at hun ville gifte sig med den mand hun fandt bedst kunne tale for sig. Jeg får kongedatteren. Nej, jeg får kongedatteren. Deres fader gav dem en hest, men der kom en tredje søn ud. Ingen havde regnet ham med som broder. De kaldte ham bare Klosans. Hvor skal I hen? Vi skal snakke med kongedatteren. Så må jeg komme med. Far, lad mig have en hest. Jeg har også lyst til at gifte mig. Tager du mig, så tager du mig. Men tager du mig ikke, tager jeg hende alligevel. Men faderen gav ham ingen hest. Hvis jeg får ingen hest, så tager jeg guidebukken. Den er mig en, og han kan godt bære mig. Der kommer jeg! Han sang og morede sig, men de andre brødre sagde ikke et ord. Strisserne kom, før vi ventede dem midt om natten. Hallo, høj! Se hvad jeg har fundet! En død fugl! Klodus, hvad skal du lave med den? Jeg skal give den til kongedatteren. Ja, godt det. Hallo, høj! Se hvad jeg nu har fundet! Klodus, det er en gammel træsko. Skal kongedatteren have det også? Ja, det skal hun. Hallo, høj! Nu bliver det værre og værre. Hvad har du nu fundet? Det er plottet. Det er lige kastet op på krøften. Hvor kongedatteren bliver glad. Men brødrene to red nu hurtigere og kom til kongedatteren en hel time forud hans. Da de kom til kongedatteren, ventede de i kø i lang tid. Det var meget varmt der. Det er meget varmt herinde. Der hvor din far steg randekylling der. Du er ikke væk! Det er en forfærdelig hylde. Ja, vi steg randekylling i dag. Hvad? Du er ikke væk! Det var jo klovene hed. Ja, det er hvor de er steg randekylling. Det var jo rart. Man kan jo få en fugl stegt. Ja, det kan du, men har du noget at stege den i, fordi jeg har ikke noget. Ja, det har jeg. Her er køjetøj med timkrampe. Ja, det er en hel måltid. Men hvor får vi dippelse fra? Det har jeg i lommen. Det kan jeg give dig. Du kan svare, og du kan tale, og dig vil jeg have til mand. Og så blev Klosans konge, fik en kone og en krone og sad på en trone. Vi kunne flyve som Pegasus og under fremmede stjernetegn. Drikke mælkeblødte susser i tavernerne på Mælkevej.
Tarzan, mamma mia, oh, mamma mia. Oh mamma mia, Tarzan, mamma mia, oh.